Hey Google, turn off the music. Jeg er manden i huset. Hvad så guys, velkommen til den her video. Jeg er på mit lille kamera. Det er faktisk lidt akavet, for det er ikke 4K det her. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg er helt oppe at køre lige nu. Og der er faktisk fucking meget på værelset, så det er ikke så godt, fordi jeg sveder af helvede til. Men i hvert fald guys, I ved hvad det er. I kan se på overskriften, hvad det er. Det er den dag, hvor jeg tager til London. Det er ikke i dag, det er først i morgen. Men i morgen, der tager jeg til London, og det bliver så fucking crazy. Ja, it's going to be crazy. Ja, jeg kan med pakke lige nu, as you might see. Skal nogle underjohns med lidt natbukser og all that shit. Så by the way, sponsløs, så skud til lige fikser alt det fisk der. Alright boys and girls, man. Jeg fuck, mit hår det ser grinerende ud. Jeg bliver sygt kort. Men jeg har fået pakket nu. Det er lørdag morgen, og jeg har min kuffert her, og jeg har min kameratask der. Og så skal jeg også have mit trådløs headset med, tror jeg. Det ved jeg ikke. Men i hvert fald, til Browns, man. Jeg skal lige ned til Spar lige have nogle snacks, fordi jeg godt vil have noget sådan der. I flyet. Så det er lækkert. Så vi skulle komme på fly, ikke også, Rik? Og så skal vi rigtig sidde her. Skal du have sit fly mod på din baryl? Det er der allerede. Hvad? Det er hej, Fresh Flex Vlog. Jo, tak. Goddag, velkommen. Okay, velkommen til vloggen, Jo, tak. Jammet. Tesla, min Tesla, min Tesla, la la la. Så tror jeg, hvor mange vand er vi kommet til svampeland. Skal vi have noget skunk? Det skal jeg også. Skal vi have noget skunk? Søren, skal vi have noget skunk? Skal vi have noget skunk? Ej, men nogen varme jeg til en kold øl. En kold øl? Skal vi ikke? Skunk? Jamen, skunk? Nej, ikke skunk. Nej, skal vi. Eat. Tore. Tor, jeg kan ikke. Hjælp, Tor. Jeg skal. Okay, Tor, hjælp. Min redningsmand, Tor, vi løber så lidt. Axel, nej. Ej, jeg slog min næse. Jeg slog min næse ind i din kind. Det var fordi, jeg så, du var ikke. Every night in my dream, I see you, I feel you. Det skal vi stoppe med det der. Jeg skal have min rude kuffert. Hvor er den hen? Har du set min kuffert? Vi kan ikke sende ski herinde, men vi er på vej over til det sted, der vi skal være, så skal vi møde vores værtsfamilie af mennesker. Vi kan noget Maggie Noodles. Oh, vi skal bare have en Rispy Ricken og så bare nogle nuggets. Nugget! Det må du ikke sige. Nugget! You can't say that. You can't say that. That's racist. What the fuck? Mr. President, get down! Man er rigtig, vi er ankommet. Og det er sådan, de fortæller sådan lidt, at det er sådan, at de bruger sådan rimelig skrald herovre i England. Men det er rimelig luksus. Når faren har en bimmer og sådan noget, det er fandme. Det er helt dumt, men det er vel nice. Men vi er lige ankommet sådan klokken 9, eller sådan, vi ikke fået aftensmad. Så det er i gang med at lave noget rice and chicken til os, så det bliver rimelig lækkert. Og for lige oplevet vores telefons og sådan noget der, så vi er nede og sender bold, men vi er fucking træt, så jeg tror, jeg har for i dag. Så ses i morgen. Så er mig og Rik lige kommet ud af døren, og vi skal på vej ned til en togstation, fordi vi skal ind til byen nu. Vi skal mødes på vores klassekammerater kl. 14. Klassekammerater. Skal vi hellere lege på Jøjtangeje? Klokken er sådan et eller andet. 11-10 stykker, så vi har bare tænkt os at fjolle lidt rundt ind i London, og så mødes vi så der kl. 14. Så kan vi lige sådan få en idé om, hvordan vi skal transportere os rundt, fordi jeg kan se, at jeg har 45 minutter til arbejde, fordi vi skal på den der praktikplads der. Der har jeg sådan 45 minutter hen. Og det er ikke ligefrem, det er ligesom metroen det her. Det er lidt mere complicated, af hvad det ser ud til, men det kan være, det bliver mere simpelt med tiden. Så er jeg rigtig kommet ind til London Cross. Vi ved ikke lige helt, hvor vi skal endnu. Så nok bare chill rundt og gå lidt. Så det? Der er en dude over på den anden side af vejen, der bare går rundt, og det stiver bare, den er bare inden for din bus lige før. Så lige der på Mac'en, så vi lige prøve en af deres sheep, eller deres sådan en hamburger der. Jeg var for nærig til at købe ost. Det smager præcis som Danmark. Udover bøffen er meget sør. Du er meget akavet. Det vil jeg også sige. Nu er det sådan fedtet. Socialt akavet. Du er fedtet. Nu har vi lige været inde i Dover Street Market. Ja. Det var faktisk ret dope det de har derinde. Det var ret fucking dyrt, men hvis man er til sådan noget, hvor det koster mange penge. De har alle mulige Balenciaga, CDG, Gucci, alt muligt sjovt. Det er fucking cirkus. Hvad synes du, det er cirkus? Det er dope nok tøjet, men jeg vil fandme aldrig. Vi har 200 kroner for en eller anden, det der Come at This
Garçon, hvad fanden? Comme de garçon. Comme de, ja, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg er ikke franskmand. 200 kroner. Franskbrød? Men nej, de er 200 pund for en trøje. Ja. Det er måske lige overkanten. Skal vi ind i lavkagehuset, Axel? Ja, det skal jeg. Prøv lige over, mand. Det var fucking slik paradise, det her. Hvad sker der? Copyright musik, XD. Sucky, sucky, long time, long time. Hvad så? Hvordan er det at være i Wishtown? Wishtown. Jeg tror, at Wish ligger dernede, og eBay ligger dernede. Ja, ja. Hvorfor kigger Yoda sådan på mig? Alright, vi er ved aftentid nu, og vi skal finde noget mad. Vi er lidt sultne også, så vi skal finde ud af, hvor vi skal spise hen. Vi skal også over i en Apple-butik til dig. Yes. Oh, joink, hvorfor fuck? Det er ikke noget godt, din fede læs. Fuck, hvor er du tavlig. Ej, det gider jeg ikke se på. Jeg har fået den mærkelige idé, at jeg godt, i hvert fald godt vil se på en iPad. Så den her nye iPad Pro, der, den er bare skimmelig lækker. Jeg synes da godt, der er mange, der tænker, Jax, er du ikke Android-fanboy eller sådan noget der? Ikke når det kommer til tablets i hvert fald, der er iPad sådan rimelig. Der er ikke nogen Android-tablets, der sådan er. Men Google lige også lavet en tablet, men den kan vi ikke rigtig få nogen steder, synes jeg. Så jeg simpelthen gerne have, vi ved. Jeg købte aldrig noget derinde i Apple-butikken, men jeg overvejer det stadig lidt, så skriv en kommentar nedenunder. Hvis jeg selv har en, og hvis I godt kan anbefale den, I don't know. Jeg skal lige tænke over det, måske. Fordi jeg kan altid bare tage det ned på et andet tidspunkt, jo. Og købe den. Er vi enige? Hvordan vil det hjælpe mig med beslutningen, vi kommer hjem? Hvordan vil vi komme hjem? Inden vi kommer hjem. Altså, jeg skal helt hjem til Danmark. Ja. Der er lang tid til. Ja, det er jo ikke klart. Ja, jeg oplevede den her anden. Hvor skal vi spise den? Så jeg kan ikke tænke på andet end mad, han er. Hej og velkommen til Café Guiden. Her ser vi Dubjær, der spiser en toast. Nej, burger var det. Så du kan godt lige tage den ind i munden, som man siger. Nå. Hvordan er det så at få den helt ind i gamen? Den er god. Den er god. Hvad synes du så om din bolle med bøf? Den smager også godt. Åh, du sagde det før, du tog en bid af den. What the fuck, mate? Jeg havde taget en først. Fik man også lige en rigtig riggen på at stige videre. Ja. Kom nær til. Jeg synes ikke, at du vil have dig. Også en fed jord. Så var jeg rigtig at komme hjem, og vi skal til at se Zulu Awards. Det er den bedste award, og det er gruppen, der har været. Næ, og vi er skuffet. Men det er Pilo Aspect, så det er fint. God gamle Pilo. Pilau. Pilo Langstrøm. Kom lige til at tænke på noget, ikke også? Du bruger det samme håndklæde med en gang, ikke? Tør du da først sådan i skridtet, eller i ansigtet? I ansigtet. Men dagen efter, der har du jo været nede i skridtet alligevel. Wow. Nu har mig rigtig fået noget fint tøj på, sådan noget der, og så videre. Gucci shoes, oh my god. Fordi vi skal til sådan noget jobinterview-agtigt noget på det der Twin, som er slags management, der har skaffet os. Arrangeret turen, kan man sige. Vi skal derud, og så skal vi have sådan en slags jobinterview med den arbejdsplads, vi skal være ved, men det er først sådan klokken 3-4, og vi skal åbenbart ud klokken 11 til et møde. Det er lidt noller, så nu må vi se, hvordan vi kommer ud. Vi tror nogenlunde, vi er ved at have styr på, hvordan man bruger den der citymapper. Det er sådan en smart app, man kan bruge, hvis man er på ferie et eller andet sted, og man skal bruge offentlig transport. Den er faktisk meget fed, så gå ind og download den, hvis I skal på ferie eller sådan noget der. Og mig er rigtigt, vi kommer ned til togstationen nu, og faktisk for at være helt ærlig, så er faktisk togsystemet her i England det er faktisk meget bedre end i Danmark. Vi har sådan en lille kort, vi har ikke noget rejsekort derinde, men vi har sådan en travel card, og det kan man så bruge en uge ad gangen. Men det smider man ind i en maskine, og så suger den det op, og så tømt op, og så kan du gå gennem sådan en port, så du kan Turin ikke sådan hoppe ind i et tog uden at betale. Det kan man så faktisk godt her, men til gengæld den station, vi skal ind til, de har de der automater, så når man skal ud, så der skal du have skudt dit kort igennem, før du kan komme ud. Så hvis man kun rejser på stationer, som der ikke har de der automater der, så vil man Turin godt kunne smide ud. Men skal man ind til hovedstaden og sådan der, så kan man ikke, og det er faktisk skidesmart. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke får det i Danmark også, fordi så kan man Turin ikke smide ud, og der står også sådan en vagt, der er informationsvagt dernede ved at skræng. Der er nok også en flel eller en del mere i London til at kunne ligesom. Der er flere mennesker, der rejser, så kan nok bedre betale sig, men stadigvæk, at man har den. Det er med det der med maskinerne, jeg er lidt fascineret, hvorfor man ikke har det i Danmark. Alright, så vi har lige været inde til sådan et møde til de der Twin der, fordi vi skulle sådan finde ud af noget praktisk information omkring det der, og vi skal arbejde. Så nu skal vi hen og have noget mad og sådan noget der. Det var ret kaos på, for jeg fik åbenbart en ny adresse. Nu er det meget godt, jeg fik den, ellers har jeg mødt op et helt forkert sted. Så jeg skal til interview om en times tid, nu skal vi ind have noget mad, så det bliver lækkert. Åh, hvad mener du? 3 liters Pepsi Max, mand! Det er bare skuffende, at de ikke har twist. Shhh, luk nu her. Et pund for sådan en der. Hold lige, sådan en motherfucker der, ikke? Nej, du kan tage 2 for 3,5. Det er 6 liter. Det er lige for, det er hver en kvarter til Danmark. Det er sådan en kasse, der koster sådan 50 kroner eller sådan noget. Gør den næsten. Det ved jeg ikke engang. What the fuck? Det er billigt, det der. Fepsi fuck? Ej, dig Fepsi. Hvad mener du? Ej, det er ulækkert. Kan du lide Fepsi fax? Nej. Eller jo, det er fint nok, men Stuer sodavand.
De ser bare sådan nogle, ligner sådan nogle små puttede sådan nogle hummerkatter. Det er min family sharing. Nej, det er fandme 3 liter. That is only for me, boy. Smash et kæmpe stor fedt klamt og tykt mega lækker like, hvis det er, vi skal lave haul over britisk slik, fordi jeg har fucking meget lyst til Bueno, men jeg skal lige have en undskyldning for at spise det. Er det ikke rigtigt, Favik? Ja. Skal vi lave en video sammen? Ja. Et collab? Skal mig og kæmpe like, kæmpe kommentar, hvis det er mig og Favik, vi skal spise slik foran skærm på, så I bliver sultne og mega besøgelige og sådan noget der. Lidt stor like som min næse. Så stor. Alright, så nu er jeg lige hoppet af bussen. Jeg skal til at finde mit praktiksted der, og vi skal have sådan en jobinterview samtale, som jeg også sagde tidligere. Faktisk lige nu, fun fact, jeg er i noget, der hedder Greenwich. Og hvis ikke, jeg tror det er Greenwich, Greenwich, I don't know, jeg tror det er Greenwich. Men en sjov fact med det her, det er, at præcis i Greenwich, det er det sted på jorden, hvor tiden er sådan mest præcis, hvad man kan kalde det, fordi vi måler vores tid efter noget, der hedder GMT, og det er Greenwich Main Time. Noget i den stil, eller det er noget, det der gates of Greenwich i hvert fald, så vidt jeg ved. Så det er her, hvor tiden er mest præcis. Det vil sige, at når solen er på det tidspunkt der på dagen, og det og så videre, at det er det, jeg tænker bare fun fact, så ved I det, kan man sige. Okay, så har jeg lige været på det der arbejdsplads der, og det virker rigtig mærkeligt, fordi det er sådan lidt, jeg skal være hos sådan en fotograf. Han har ikke rigtig et studie som sådan. Det jeg i hvert fald var oppe i, det lignede noget af hans lejlighed. Og så sad der to sådan og puttede billeder ned i kuverter, så jeg håber ikke, at det er sådan noget sygt sten eller noget, sådan noget slavearbejde, fordi det så lidt ud til, det var. Men jeg fik at vide, at vi skulle rende rundt med sådan en blandet en kamera, og så sådan tage nogle billeder rundt omkring steder i London, og så måske også, jeg har så mit eget kamera med, så det kan være, jeg kan spørge om, jeg ikke bare kan bruge det i stedet for. Men det sådan, det er om, at vi skulle lave nogle form for sådan nogle bøger, vi nærmest kan med hjem selv, med sådan nogle turistagtige bøger, så vi skal tage nogle billeder af nogle ting her rundt omkring i London. Så indtil videre virker det sådan lidt. Det virker lidt sketchy, men det ved jeg, det kan også bare være sådan, at der er nogle arbejdspladser, der fungerer. Det er sådan, det er bare en, sådan nærmest noget hjemme noget. Så, men det skulle være sådan noget med, at vi skulle lave sådan nogle workshops ude på skoler, hvor vi skal åbenbart også lave noget sammen med børn og sådan noget der. Så det lyder et eller andet sted meget grineren, men I don't know. Skal man ikke lige få det måske lidt mærkeligt førstehåndsindtryk, jeg fik, men jeg tror i morgen har jeg fået ud, at jeg skal møde kl. 10. Og så må vi se, hvordan det går. Nu skal jeg i hvert fald hjem, måske lige have en lille bid mad, handle noget frugt ind eller sådan noget der, fordi vi har ikke så mange sunde snacks herovre, fordi det er for det meste bare hvidt brød, vi får ned i munden, så jeg kan godt have lidt af noget, man kan blive lidt mæt på. Men så skal jeg hjem og redigere noget video her, så ja. Om jeg må få lov til at optage derhenne, det kunne være nice nok på den der arbejdsplads der, eller så er der jo ikke så meget, I kan se min hverdag. Vi ses senere. Jeg er lige blevet færdig med at redigere videoen. Jeg skal faktisk til at, vi skal faktisk lige ned en gang og aflevere vores passport ned til vores lager, fordi at, det skulle vi have gjort i eftermiddags, men vi havde ikke det der passport med på det der twin der. Så men jeg håber I nåede videoen, og hvis I gjorde mig meget gerne, smide et kæmpe stort fedt like på den her video. Og hvis I glæder til nogle flere London vlogs, jamen så sig endelig til ned i kommentarfeltet, og så ses vi bare i min næste video her fra London af. Jeg skal lige se, om det faktisk er noget, om der er noget vlog, fordi vi skal jo arbejde frem til på fredag. Så det kan være i weekenden, er der noget fedt at lave, men jeg tror på onsdag og torsdag, det skal nok ske noget fedt. Så glæder til det i hvert fald. Vi ses i min næste video.